Jeg vil advare meget stærkt mod den opfattelse, at Arktis er en højspænding. Indimellem må jeg jo konstatere, at hvor den franske koncernspræsident under den første verdenskrig, Clemenceau, med rette udtalt af krig er for alvorligt til at blive overladt til generalen, så fra tid til anden synes jeg, at fred er for alvorligt til at blive overladt til teknologien. Arktis er der nogen, der er i færd med at tale til en højspændingsområde. Kendsgerningerne er, at de fem nationer, som grænser op til Arktis, nemlig USA i Alaska, Canada, Danmark, Norge og Rusland, er helt og aldeles opmærksom på omfanget af udfordringer. Alene det at kunne gennemføre en overvågning af området, end sige en redningstjenesteområde, er jo meget store udfordringer, som vi ikke er i stand til, opgaven ikke er i stand til at løfte på nuværende tidspunkt. Der er behov for at fortsætte af dette samarbejde, som allerede eksisterer, som måske ikke er omfattende, men at fortsætte af den vej og skabe et sammenhæng i den del af verden, som helt klart, som det også blev sagt af Holger K. Nielsen, på et eller andet tidspunkt, vi vil se som farbar sejlerområdet. I øvrigt vil jeg opmærksom på, at det, der hedder The Northwest Passage, som jo mange taler om, faktisk sejler igennem det, der er nationale stræder i Canada, men dog med international status. Og derfor viser det sig, at samarbejdet med nationerne bliver helt afgørende. Jeg ser frem til, at man styrker dette samarbejde, og så måske lidt paradoxalt nok, at både Canada og Rusland skruer ned for retorikken.